Vidste du, at vores nuværende samfund vil nedbryde sig selv? Fordi kapitalisten vil mere sig, og de fattige ikke har noget at skulle sige? Nej. Synes du ikke, vi skal ændre det? Det er jo blandt andet dejligt at tage medansvar for den udvikling. Jo, det kan vi da godt. Det lyder som en god idé. Synes du ikke det? Jo. Ja, så en stemme på mig, Heino, vil gøre dette samfund til et bedre sted. Jeg synes, at kommunisme er vejen frem, og jeg synes, du og jeg, vi skal gøre noget ved det sammen. Så lad mig få din hånd, og så vil jeg vise dig kommunismen evig lykke.